Tusind tak til annoncørerne på Ranters About Rangers, Torps Æggepakkeri og Ram Trucks Danmark. Torps Æggepakkeri leverer æg fra Grenaa i Nordjurs og helt ned til Rigskov i Aarhus Nord. Og Ram Trucks Danmark, det er jo bare amerikanske muskelbiler, pickup trucks, som vi allerbedst kan lide dem. Giv det et kig. Ranching er stort i Canada, USA, Australien, Mexico og Argentina, men har vi ikke også vaskeægte ranchers i Danmark på vores egen landmandsmåde? Det er mere ranch, at de har horn, fordi så er det rigtig farligt, når de kommer efter en. Vi skal nu møde 3 unge gutter, der rancher den på hver deres måde i hver deres type land. Men året efter kommer den så til at se sådan der ud i marken. Mælkeproducent Frederik Langdal. Så tøser. Nej. Jeg synes, det er røvsygt at sidde på en traktor. Så det må vi lade dem, der godt kan lide at sidde og holde sådan ret, gøre. Så koncentrerer jeg mig om at lave noget mælk. Så. Kødkvægsproducent Markus Kruse. Kan du se, hvad de spiser? De spiser græs. Og planteavler Emil Olesen. Jeg prøver så vidt muligt at have lidt af det hele op og ned af hinanden, så der er en variation alle steder. Og til at bedømme, hvem der er den mest ranch, altså den mest cool landmand, er dommer og special guest star Jakob Skipper, der skal vurdere, hvor seje landmændene er. Ja. Jakob er opvokset ved Nationalparken Mols Bjerge, og det berettiger ham da også til at vurdere landmændene ifølge ham selv. Jeg har været en del af landbruget i mange år, fordi jeg har været tvunget til at køre på agertur. Og så på den måde, der har jeg jo så også kommet til at købe et par Hereford-kører. Ranch er landmandsslang, for der er stil og værdighed over det på den cool måde. Det her det er jo så en hornet Hereford. Nærmest i retning af, at man kan kalde det John Dutton cool, hvis man da ellers kan sine Yellowstone-referencer. Det er ellers ret umoderne, fordi at folk synes, det er nogle gange lidt besværligt at have horn, og det er heller ikke så sikkerhedsmæssigt smart måske. Den højtærede dommer vil vurdere de 3 landmænd i 3 vidt forskellige kategorier. Der kan man godt fortryde, at man ikke har sået noget mere. Vi starter i den uskyldige afdeling, men stadig vigtige, da den første konkurrence er på ren attitude. Den handler nemlig om, hvem der har den fedeste hat, for enhver landmand skal have en hat. Det kunne være en cowboyhat, men det viser sig, at Emil Olsen har noget helt specielt i ærmet. Eller på hovedet nok nærmere. Alt for varm. Den er... man forstår godt, de går i det der oppe i Alaska og sådan noget der, altså. Man koger sat, når man går i sådan noget. Det her, det er så min cowboyhat. Australsk mærke, ud af filt. Og jeg er vild med den, fordi den er god om sommeren. Den holder ligesom varmen lidt ude. Hat nummer 1, den er grøn, og den er kedelig. Den er ikke særlig range, synes jeg ikke. Hat nummer 1, den ender i hvert fald nede på maksimalt 2,5. Det ligner mere sådan en hat fra en Robin Hood-film. Den er ikke særlig range. Lækker sag. Og så med David Crockett hale på her. Det er altså lækkerier. Når vi lige prøver at tage den højt i, og så stille og køre lidt nærmere kameraet. Hat nummer 2, det er jo en lidt atypisk hat inden for landbruget i hvert fald. Det er ikke en hat, der bliver set særlig ofte. Til dels meget sej, fordi den er så sjælden. Men om man kan kalde det for en landbrugshat, det er jeg lidt usikker på, men den er på sin vis sej. Så du skal give en pointscore fra 1 til 5? Jamen, så ender den her på en 4. Det er sådan, vi ruller her i firmaet. Især Frederik Langdal er bekendt med cowboyhatte fra sin tid som rigtig rancher i Canada. Sådan. Og hvor fremskaffer man sådan en? Den fremskaffer man i Saskatoon, Saskatchewan. I en western butik derovre.
Var det noget, der gik folkene ude på ranchene i Canada? Går de generelt med hat? Ja. I dag der er det nok sådan, at der er rigtig mange, der går med kasketter. Men hvis de skal være fine eller til rodeo eller sådan noget, så tager de cowboyhat på. Men dem, der er deciderede rancher og kun har køer, der er tit og ofte, at de bruger hatten som arbejdshat også. Og hvilken funktion har hatten for dem? Jamen, som jeg var ved at sige, så er der jo den, jeg har på, der er en filthat, og så er der den, der er let hat. Og den her, det vil være typisk være en forårs, efterårs, vinterhat, fordi den er meget varm i sommeren, på grund af det filt. Og den anden vil så være en sommerhat. Og det er hovedsageligt for skygge, så du ikke får solstik. Den tredje hat her, det er definitionen på, hvad en rigtig range-hat den er. Derudover er det jo også ekstra fedt, at han har nødt til at have den på i flyet hjem fra Canada, for at den ikke blev foldet. Så hvis man skal give den nogle point på skibescoren her, så er det en sikker vinder med et 5-tal ud af 5 mulige. Til dyst nummer 2 gælder det lidt mere overordnet for landbruget. Hvad er den mest range del af dit landbrug? Her er virkelig noget på spil for anseelsen af de 3 typer landbrug. Det jeg synes, der er mest cool, det er at stå op om morgenen, når alle andre sover, og tage ud og malke. Fordi at der er du helt alene. Din telefon ringer ikke. Der er ikke en anden idiot, der kommer og spørger dig om et eller andet. Du ser der bare der med fuglen, køren og solopgangen. Så det er da helt klart det fedeste. Eller en tur ned i engen helt tidligt i morgen og lave hegn, hvor det bare er en selv af naturen. Jamen, det er jo et udsagn, der er så sandt, som det kan være. Det er jo noget, alle mælkebønder de ligesom går igennem tidligt op hver dag. Og ofte så er man jo i sit eget selskab, hvor man jo egentlig ikke rigtig får snakket med det helt vilde om morgenen. Så jeg synes, det er et rigtig godt udsagn. Og det er et udsagn, som egentlig er sandheden inden for mælkebranchen og mælkeproduktionen, som bare stiller store krav til at afsætte tid til dyrene både morgen og aften. Så, fedt bedre. Jamen, den får også 4. Det er et rigtig godt udsagn, som danner et godt billede over, hvordan landbruget det er. Ja. Den her måde at have dyr på, den er klart mere range end samtlige andre måder at have dyr på, fordi at vi kommer herud i naturen, også om vinteren, når det er koldt og regner, og man virkelig har lyst til at sidde hjemme foran kakkelovnen, så skal vi også herud. Og det er godt nok kummerlige forhold at arbejde under, men det er sat med range. Ja, det vil jeg også give ham 100% ret i. Om vinteren, der går man ude i enten vådt og fugtigt vejr eller frostgrader, og egentlig bare skal køre det åndssvage vrap ind til sin kører hver dag. Så der kan man jo nok have livet lige så meget, som man elsker det om sommeren, og man kan egentlig nøjes med at køre rundt til sine marker og se, hvordan køerne de afgræsser. Så det er jo også et meget godt billede på, lige så dejligt det kan være om sommeren, lige så træls er det vinteren over. Og det er jo desværre også sådan sandheden den er. Så man kan jo ikke undgå at have dårlige dage på arbejde. Så faktisk også et meget sigende udsagn om, der også altid er en bagside af at udføre det stykke arbejde, man egentlig ellers godt kan lide. Så det udsagn, det får 4,5 på skibescoren. Jamen, hvis man godt kan lide at se ting blive til noget, altså, og så jo være sin egen herre og sin egen lykkes med, men alligevel ikke helt, fordi at man er op imod vind og vejr og ting og sager, så lige meget hvor godt man gør det, kan man risikere, at der kommer noget efter en. Det er jo det, der sådan lidt er spændingen ved det i hvert fald, og måske også det sjove. Hvis man godt kan lide at gamble lidt. Og så i forhold til, nu kan vi se, du sidder her med lidt jagtudstyr og trofæer som baggrund. Ja. Er der sammenhæng mellem, nu kender jeg jo også personligt en håndfuld landmænd, og jagt er en ting for mange af dem. Er der sammenhæng mellem sådan
landbrug og kærlighed til jagt og natur? Uden tvivl. Det er da, man kan sige, det er da hovedsagen til, eller en af hovedgrundene til, at jeg er landmand og planteavler, er jo for at være ude i naturen og være med til at skabe en fed jagt. Fordi at jeg holder mig, der går på jagt og af naturen. Og delen af at jage er jo stor, men vildtplejen og alt det andet er mindst lige så stor, fordi at man kan sige, at jagten er jo bare lige toppen af isbjerget, når man har forberedt sig et helt år og lavet biotoper og fodermarker og passet og plejet sine agerhøns og sine fasaner og noget, og så kulminerer det hele så i jagtdagen, hvor man egentlig kun bruger en dag på at høste frugterne af hele årets arbejde, så det hænger meget sammen, og det er det, der gør, det er der noget af det, der har gjort, at jeg vidste, jeg ville være landmand. Det var, at så kunne jeg, i stedet for at lege et stykke jord og gå på jagt på, så kunne man sige, her, der kan jeg selv bestemme, jeg kan gøre det lige, som jeg vil. Ja, så det hænger meget sammen. Det er et utroligt sigende ordsprog, også et ordsprog, som mange spælkællinger de kunne lære noget af. Landbruget har jo lidt fået et ry for, at det egentlig bare er til skade for moder jord. Landbruget har jo ellers fået et ry for at være til skade for den danske natur og bare verden generelt. Altså det med, at man egentlig også på sin vis gavner jorden og gavner den danske natur på mange forskellige måder, blandt andet nu med alt det her blomstermark, der også er ved at komme ind. Det er jo sådan set også meget sigende og meget givende. Det er bare et udtryk, som ikke alle danskere eller alle mennesker egentlig er klar over. Så det er faktisk på grænsen til at være lidt poetisk sagt, men samtidig også et godt billede på, hvordan landbruget det egentlig er. Så jeg tænker faktisk, Emils udsagn, det ender på en ren femmer på Skiberskovene. Det er en ren femmer. Det er det. Det er tid til den sidste pointgivning i denne omgang fra dommer Jakob Skipper. Nu handler det om, hvem af de 3 herres landbrug, der har den mest innovative tilgang. Jamen det er jo nok al den robotteknologi, der kommer i stallen nu. Hvor at, ja, der findes malkerobotter og udmodningsrobotter. Vi har sågar en støvsuge til at køre støvsuge lort op. Og det er jo også noget, der skal være med til at kunne, gøre noget godt for klimaet, tror jeg. Ikke så meget malkerobotten, men mere den der støvsuger, fordi den kan fjerne, metanudledning, fordi at den suger det op, og så bliver det proppet ned i en tank, så det kan ikke ligge og fordampe. Så det er jo nok teknologien, ja. Ja. Det er nyest. Er der også i forhold til sådan arbejdskraftsmæssigt, giver det noget der også? Jamen det gør det helt sikkert, fordi at hvis du har en malkerobot, så skal du have færre mennesker. Fordi at, du skal jo ikke stå der og malke, ligesom jeg skal. Der skal du gå og finde de køer, der ikke kommer til malkning, og sende dem ind i robotten for at blive malket. De fleste af køerne passer jo sig selv. Det er i hvert fald et udsagn, som er ganske rigtigt. Det giver jo også mælkebonden den mulighed for at holde lidt ekstra fri om eftermiddagen. Man ikke er tvunget til at skal enten malke 2 eller 3 gange hver dag. Så selvfølgelig så skal dyrene jo stadigvæk passes, men det giver også et ekstra pusterum. I hvert fald hvis man sammenligner på de mælkebønder, der ikke har en malkerobot, de er jo bundet til det minimum 2 gange om dagen hver dag hele året rundt. Så jo, det er meget nyskabende for dansk landbrug og især for mælkesektoren. Hvis vi skal give det udsagn point på Skiberskovene, så tænker jeg, at vi ender på en 4 her. Ja. Jeg laver oksekød ved at have nogle dyr, der spiser noget græs, som vi mennesker vi ikke kan spise. Specielt med det her regenerative afgræsning, som jeg laver, hvor man hele tiden flytter dyrene fremad på noget nyt græs, så de har nyt græs at spise, og det gamle græs det har tid til at restituere og komme frem igen. Vi får også en masse biodiversitet. Det er jo også et udsagn, som er ganske godt.
i Danmark i hvert fald er det ganske nyt, men altså hvis man kigger i andre lande som USA og sådan noget, så er det jo noget, der har været inde i nogle år, men altså man er jo altid nødt til at kigge på, hvad for nogle processer man kan få optimeret, og der på den måde, hvor man så giver græsset hvile, så er det jo også en måde at, ligesom at kunne holde græssæsonen i gang hen over længere tid, og så på den måde spare lidt på vraffen hen over vinteren. Så man skal i hvert fald huske, at man ikke bare skal gøre det, man plejer at gøre. Så det er i hvert fald rigtig godt at kigge efter nye veje og smarte måder, man kan afgræsse på. Så ja, det er også et rigtig godt udsagn, og det er også det er ikke noget, man på sin vis sparer tid ved, men det er jo sådan noget, man sparer penge på i den sidste ende. Så det er også et rigtig godt udsagn, og hvis vi skal give point på Skibesgården, så ender den også på en 4. Altså vi driver vores jord efter sådan reduceret metode. Ikke fordi det som sådan er nyskabende, det er jo noget, man har gjort i en lang årrække, men det er da nok det, der adskiller os fra det gammeldags landbrug. Vi pløjer ikke at rode så lidt som muligt i jorden, og sådan, altså det er jo det, der sådan lidt er sørge for at beholde halmen på marken og have mange efterafgrøder og sådan lidt. Det er jo det, der er tanken. Jeg tror ikke på, at jorden er lavet til at blive rodet i, og hvis Gud han havde lagt det bedste jord ned og stå for fanden, altså det giver der ingen mening at vende rundt på det hele tiden. Altså jeg tror på, at jorden kan selv langt hen ad vejen, hvis den får lov, og det bliver tilført en masse kulstof, en masse halm og en masse sådan, så at altså det mikrobielle liv i jorden, det kører og sådan, så tror jeg på, at det er på den måde, vi skaber en bedre og mere levende jord, men også hvis man skal se miljødelen af det, hvor at man kan sige, at vi kører jo ikke ret meget i marken i forhold til, hvad man ellers gør. Der er ikke ret meget mekanisk bearbejdning, det vil sige, at vi sparer en hel masse dieselolie, og dermed jo noget udledning. Og parallelt med det, så kan man også sige, at alt det kulstof, som vi binder i jorden fra alle de planter, som vi lader formulde og lader ormene trække med ned, det er jo kulstof, som vi binder tilbage i jorden. Det er også noget, der giver rigtig gode point. For det første, så sparer man både tid, man sparer dieselolie, og jorden den får hvile, så orm og alt det kan komme længere op i overfladen. Frem for hvis man dyrker landbruget på traditionel vis med plov, hvor man for det første bruger meget tid og dieselolie på at få jorden vendt op hver år. Så ja, det er heldigvis også en ting, som er kommet mere ind, og ja, det er jo svært at sige, hvilket af de 3 udsagn, der er de bedste, men altså Emils udsagn er også nødt til at ende på en 4. Ganske sigende for, hvordan man også kan drive landbrug på, og egentlig også at spare på jordens ressourcer, og forhåbentlig give den en længere levetid. Ja, men vi er inde i Kvie-Goldko-holdet nu, og der er hovedsageligt Herforder, men der er også lidt Angus, og der er lidt Galloway, røde Galloway. Efter dommerens hårde pointgivning har det vist sig, at kødkvægsproducent Markus Kruse får 12 point på pointtavlen, og at både planteavler Emil Olesen og mælkeproducent Frederik Langdal får hele 13 point. Ja. Det er altså i dette øjeblik planteavleren og mælkeproducenten, der er de mest rants på dansk grund lige nu. Tillykke, og måske der kommer revanche til kødkvægsproducenten, og måske også landmænd med andre specialer ved næste lejlighed. Tusind tak til annoncørerne på Ranters About Ranchers, Torps Æggepakkeri og Ram Trucks Danmark. Torps Æggepakkeri leverer æg fra Grenaa i Norddjurs og helt ned til Risskov i Aarhus Nord. Og Ram Trucks Danmark, det er jo bare amerikanske muskelbiler, pickup trucks, som vi allerbedst kan lide dem. Giv det et kig.